Bredbånd. God aften. God aften, hvem taler jeg med? Cirk Bredbånd. Cirk Bredbånd. Det drejer sig om Blomstergården. Velkommen til Bredbånd. Hvornår bliver vi online fra Blomstergården sport? Nu skal jeg da prøve at se. Ja, morgen, hvis øjne kan se som en snegl på vej med 4 følehorn. Vi burde have 10 år, der var røren. En sort højde om formiddagen den 20. Men derefter kan du, og jeg spørger om, hvornår er jeg online i stedet for offline? Ja. Vi sagde Blomstergården, ikke? Yes, sure, det er stort helt noget sikkert gang.as. Det er også, ja. Jeg er en af disse andelshaver uden øjne, men der er kongen i de blindes land. Og jeg trøffelsmag dryppende ud af en romessens, der virker. Men det skal have min computer op og stå, og det skal ikke være en kold eller varm opstart. Nej. Jeg skal bare være online. Ja. Man river sig selv op, hvad en kolder. Du trækker dig op med enten snørebåndene som støvknægt eller håret. Så har du godt forskel på, hvad der er koldt og varmt. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Ja. Tja. Hvad sker der noget? Yes. Starten af november måned. Jeg sagde den er ikke kommet op endnu, eller hvad? Nej, men hvor lang tid skal jeg sidde offline? Jeg synes, jeg er et koldt helvede uden indhold. Ja. Altså, jeg kan gøre det, at jeg beder vores tekniske afdeling om at lige ringe dig. Jeg synes, i morgen kan du ikke online og prøve off. Er der nogen hjemme over i den TK Svensk Nøglesfabrik? Nej, det er der ikke på nuværende tidspunkt. Nå. Ja, hvad fanden, så kan jeg kan jo ringe igen i morgen, hvad man kaldte efter solen i øst. Ja. Morgenrøden, så kan jeg spørge, om der er nogen imellem æggene i skyerne og morgenrøden. Ja. Jeg føler mig som paradis uden fodfest. Ja, det kan du gøre. Det vil sige om formiddagen, midt af og efter, og for så for... Altså et sted i den nære fremtid. Ja. Jo. Det vil jeg sige. Jeg var i Moulin Rouge. Okay. Ja. Der er spørgsmålet er, hvornår er Blomstergården online? Det kan du så ikke. Det kan jeg ikke svare på. Der er den eneste meddelelse, jeg har fået, det er, at vi skulle være oppe 1. november, og det er vi jo sådan set. Vi er på den anden side af ultimonærs. Vi er ved at gå ind i december. Ja, så er der ikke noget. Der bliver jeg da svar skyldig. Og ja, det bliver vi jo alle. Vi spørger jo selv om et spejl fornægter aldrig sig selv. Men skyldig, jo, jeg ved sgu ikke. Undskyld, jeg ringer, men det er jo ingen svar. Ja, nej. Nej, så spiller vi bordtennis med noget på og ikke er. Okay. Det kan godt se, ja, noget i den retning, hvor du sidder med et æg i kæften. Vil du nu æde min afkom? Jamen, jeg siger tak for nu. Ja, velkommen. Hav. Hav.